Jeg synes, der har været nogle signaler til, at vi skal satse på iværksætteri og nye virksomheder og nye teknologi. Jeg synes, det har været godt, at vi havde en virksomhed med, som kunne fortælle lidt om, hvad det er for nogle muligheder og udfordringer, de står med. Jeg synes, det har været rigtig godt at sætte ind i den politiske sammenhæng. Det passer egentlig meget godt ind i både det, som Bo og jeg havde med som politisk oplæg. Altså, hvordan kan vi udvikle vores, også vores maritime virksomheder? Og som tilhører, hvad har du så fået ud af at lytte med i dag? Jamen, en af de vigtigste ting, det er faktisk, at jeg kan høre, at der er en god konsensus. Så uanset om det nu er den ene eller den anden side, der løber med borgmesterposten her, så er jeg betrygget i, at der er et tværgående samarbejde, fordi der er nogle fælles mål. Så kan jeg høre, at der er nogle detaljer, som skal drøftes videre, men det er rigtig vigtigt, at vi som dem, der står og kigger lidt på, kan være fortrøstningsfulde om, at målet er klart, og der er konsensus om at nå det. Hvad siger du? Jamen altså, jeg synes også, vi har fået mange gode input. Jeg hæfter mig med altså, den her del, hvor man sådan gik meget tæt på Svendborg og Fyn. Altså, hvad er vi gode til, og hvad er vi mindre gode til? Altså, der var sådan noget omkring digitalisering og bredbånd og sådan noget, hvor jeg tænkte, det skal jeg hjemme have kigget på, for det var faktisk det var informationer, der overraskede mig, og det skal vi ikke være bagude på i sådan et område som vores. Det tænker jeg, det tager jeg lidt med, og så synes jeg også, at det er en god stemning, som ligger ud over det, der er imellem os politikere, men også det erhvervsliv, der bare byder ind, så det har på alle mulige måder været god. Hvad vil du så helst bruge midler på i forhold til samarbejde mellem kommuner og erhvervsliv? Altså, jeg tænker jo stadigvæk, at rammerne det er kommunens opgave, og derfor ville sådan, det første, der sådan, ringer i mit hoved, det handler om infrastruktur, men det handler sådan set også om velfærd. Altså, jeg tror, at velfærdens institutioner, det er også en del af det at tiltrække god arbejdskraft, at man har gode børn og gode skoler. Så det er delt både sådan i hardware og software. Og hvordan vil du helst se det? Nej, men nu er jeg jo ikke på valg, så jeg skal jo ikke, hvad skal man sige, allokere de midler, der eventuelt falder ned fra himlen. Det vil jeg egentlig overlade drøftelsen af til politikerne her. Men nogle af de områder, der har været nævnt i dag, er jo rigtig, rigtig spændende og kan sagtens videreudvikles til stor gavn for Svendborg, for Fyn og for Danmark i hele tiden. Vil du have svært ved at bruge pengene, hvis du fik sådan... Nej, jeg er sådan set egentlig enig i det, du siger omkring infrastruktur. Altså, der tænker jeg, at der har vi virkelig en stor opgave at forbedre infrastrukturen til gavn for vores erhvervsliv. Hvis vi vil udvikle på Hedevig vores havneområde, om hvad enten om det skal være flere uddannelser, eller det skal være maritimt erhverv, så får vi brug for at styrke vores infrastruktur. Så det er helt klart et af de punkter, jeg gerne vil bruge. Thank you.